Og nu er det lesber. Der er nogle lesber, som har følelser. Dag, mit navn er Daniel. Jeg er 17 år gammel. I min fritid, der arbejder jeg primært, i hvert fald 3 dage om ugen. Og ellers så laver jeg ikke det helt store. Så har du købt en master? Hej, jeg hedder Lukas. Ja. 17 år. Selvfølgelig er det. Hej, jeg hedder Emily, og jeg er 18 år gammel. Jeg bor i Aarhus, Det bliver vanskeligt at sætte og i min fritid, der laver jeg en masse lektier. Udover det, så kan jeg godt lide at se fjernsyn og spille fodbold. Har I skal have vanskeligt? Ja. Det er for